Jeg skal bare have en bajer. Danmark er en ølnation, og det har vi været siden vikingernes tid, hvor både børn og voksne drak mjød. Lidt mjød. Jeg har lige fået en sms fra min veninde, der spørger, om ikke vi skal mødes til en øl. Nula kanula bunde. Der er bare et problem. Jeg hader øl. Kanula, kanula. Det var det. Men kan jeg må lære at lide øl? Og så tager man det over en bajer. Ifølge forskerne kan selv voksne træne deres smagssans. Så nu skal jeg træne mig til at kunne lide øl. Derfor skal jeg forsøge at drikke øl hver dag i 15 dage. Tanken om at drikke øl hver dag. I gamle dage drak man øl af en god grund. Alternativet var nemlig beskidt vand, som mange blev syge af. I København blev vandet fra en af søerne brugt som drikkevand helt frem til år 1959. Og mange drak altså øl i stedet for det beskidte vand. Men jeg undrer mig over, hvorfor jeg egentlig ikke kan lide det. Og mens alle andre selvfølgelig drikker øl, så står jeg der med mit slatne papkrus med hvidvin eller breezers. Og lidt håber, at ingen opdager det. Bare lugten af den lige nu gør mig en lille smule dårlig. Vi mennesker har 5 grundsmag. Surt, sødt, salt, bittert. Men der er også dukket en 5. smagssans op. Den kaldes umami. Umami betyder velsmag på japansk, og dem, der ikke lige kan beskrive, hvordan umami smager, de beskriver ofte den her smag som tilfredsstillende eller med et ord som fyldigt. Og det er den nyeste grundsmag, som er opdaget. Øl har en bitter smag, og det er noget, som man lige skal vende sig til. Og det kan man faktisk. Stadig ikke fan. Vi mennesker har ca. 5.000 smagsløg. Men hvis der er noget, som man ikke kan lide, så handler det oftest ikke om vores smagsløg, men om vores hjerner. Det smager ikke så godt. Det er altså et spørgsmål om, hvorvidt jeg har lært at kunne lide. Alle kan lide det søde og det fede, og i de rigtige koncentrationer også umami. Det er medfødt, og de er alle tre til at finde i modermælken. Men alt andet, vi kan lide, er stort set tillært. Jeg må indrømme, at lige nu har jeg ikke specielt meget lyst til at drikke øl. Tidligere var det primært Carlsberg og Tuborg, som folk drak. Men i dag er øl blevet moderne, og der findes ifølge Danmarks Bryggeriforening omkring 200 bryggerier i Danmark. I 2017 sendte de hele 1622 forskellige nye øl på markedet. Jeg burde da kunne lide mindst en af dem, som er stadig lidt af tis. Stadig bitter. Ved du hvad, jeg synes faktisk ikke, den smager lige så dårligt, som den smagte første gang. Der findes faktisk nogen, som nok aldrig kommer til at kunne lide øl. Det er de såkaldte supersmager. Du er simpelthen professionel supersmager. Velkommen til. Tak, det er simpelthen verdens sejeste titel. De har flere smagsløg end os andre, og opfatter især den bitre smag som meget intens. Desværre er jeg ikke en af dem. Jeg er nok bare det, man plejer at kalde kredsen. Det er ca. 25% af befolkningen, som er supersmagere. Så er vi nået til dag 15 og min aller sidste øl. Skål. Det smager overhovedet ikke så dårligt, som det gjorde første dag, jeg drak den. Men det sjove er, at jeg har stadig overhovedet ikke lyst til at drikke den. Altså, det må være noget, der foregår op i mit hoved, og ikke så meget nede på min tunge.